Goddag igen og rigtig hjertelig velkommen til Handicapmagasinet. Vi har i tidens løb hørt om hjemmehjælp, kommunal og privat, men vi vil også vide, hvordan det foregår, hvis man nu, for det har man også ret til, får udleveret pengene i stedet for, og så selv tager man sig at ansætte den, der skal komme og hjemmepleje en. Mikkel, det ved jeg, at du har noget at fortælle os lidt om, og det må du altså gøre. Hvad vil det sige, at man selv skal ansætte nogen? Er det ikke en svær historie? Og for nogen kan det godt være en svær historie, men det er jo så der, hvor jeg muligvis kan komme ind i billedet for den her borger her. Men når borgeren får at få udbetalt eller få de del af de her penge her, så skal borgeren være visiteret til en paragraf 95 eller 96. Og så vælger borgeren så mig og mit firma til at administrere ansættelse af hjælpere, lønudbetaling og barselsfond og vagtplanering og så videre og så videre. Stop. Det er jo det lyder meget indviklet for en almindelig stakkel at håndtere, men det skal man altså. Jamen det er jo faktisk ikke så indviklet igen, fordi det hele bliver pålagt mig og mit firma og de hjælpere, som jeg i fællesskab med borgeren ansætter. Alt hvad der har med penge at gøre, det er jo borgeren, der vælger mig til at administrere de her penge her, og så sørger jeg for i fællesskab med borgeren, at de her personalet, der bliver ansat hos borgeren, får en fornuftig løn, ikke for lav, gerne så højt som overhovedet muligt, men at der stadigvæk er penge til overs, når året er omme, til at bidrage lidt til velgørenhedsfonde, som jeg også går meget op i. Og så spørger man jo sig selv, er der noget af det, vi taler om her nu, som borgeren selv skal betale af egen lomme? Ikke noget andet end måske en kop kaffe en gang imellem. Det skal man altså ikke. Nej, det skal man ikke. Nej. Det skal man absolut ikke. Og det er igen paragraf 95, 96. Ja, hvad står der egentlig i den sådan groft? Jamen, den er faktisk meget... Altså, det vigtigste, der står i den, for mit vedkommende og for borgerens vedkommende, det er, at borgeren har et frit valg til at vælge selv at administrere den her ordning her, og alle de arbejdsopgaver, der er, eller vælge et privat servicefirma til at gøre de her ting her. Og det er så der, at jeg eventuelt kunne komme ind i billedet. Ja. Sig mig en ting, hvordan er det så med, er det ligegyldigt, hvor man, altså i hvert fald her på Sjælland og Københavnsområdet måske, er det ligegyldigt, hvor man bor for at få hjælp fra dig? Det er meget ligegyldigt. Om det så er Skagen, Tønder, Bornholm, hvor det end kan være, så er det lige meget. Så inviterer jeg mig selv ud, og så kører jeg ud til de pågældende borgere, når de ønsker det. Ja. Og så tager vi en snak, og hvis der er noget, der er aktuelt, noget, der bliver aftalt, jamen så lægger vi en slagplan. Og det er altså geografien, den er faktisk ligegyldig. Okay. Fordi at der er også blandt andet rigtig, rigtig mange dygtige handicaphjælpere spredt rundt omkring i landet. Så kan man måske ovenikøbet finde en hjælper i lokalområdet, som ikke bor, måske hen om hjørnet i hvert fald. Jamen det kan man sagtens. Ja. Det kan man sagtens. Og man kan også finde handicaphjælpere, som man faktisk kender. Ja. Og det er jo så også desværre i set i lyset af, at den jobsituation, der er lige i øjeblikket. Ja, men jeg får mange henvendelser fra faktisk nogle meget fornuftige folk, der gerne vil være handicaphjælpere. Men du tager ikke noget for at tage en tur til Bornholm? Intet. Intet overhovedet. Jo, en kop kaffe. Ja, det er sådan set den eneste udgift, man har ved at møde mig. Ja, det vil heller ikke være dårligt. Men nej, intet overhovedet. Der er jo selvfølgelig lidt kørsel og så videre, men det tager jeg gladeligt imod. Mikkel, sig mig en ting. Jeg har undret mig lidt over, firmaet er ikke så særligt stort. Nej. Men så siger du, det skal det heller ikke være. Nej. Hvorfor? Fordi at det er ekstremt vigtigt for mig. Og jeg tror også, det er meget vigtigt for borgeren, som har tilknytning til mig, at vi kender hinanden. Og jeg vil aldrig nogensinde komme til at kende borgere fuldt ud, og kende deres familier, og vide om deres hverdag, hvis jeg havde 30 eller 40 borgere. Fordi så var jeg nødt til at ansætte en hel masse administrativt personale, og så bliver jeg skubbet ud, og så er det administrative personale, der kender dem, og det er ikke godt nok. Jeg vil selv kende dem.
Og derfor har jeg sagt allerede fra start af, da jeg startede i 2009, at der kommer ikke mere end 8 eller 10 borgere i Rosendal Handicap Service. Og det står jeg fast ved. Det er da en god ting at tænke på, at man er så nær tilknyttet ledelsen. Og så er du der ansat, kan man næsten sige, af borgeren. Kan det lade sig gøre, hvis man sådan ringede derop en aften og sagde, ved du hvad, har du ikke en anden i stedet for? Hvad siger du så til det? Jamen, så er man jo nødt til at forholde sig efter de gældende love og regler, der er med hensyn til personale. Men det er mig, der er bussemanden i det spil. Og borgeren bestemmer. Og borgeren bestemmer. Borgeren går ind og bestemmer, hvem der bliver ansat, og også eventuelt, hvem der skal afskediges. Og det giver borgeren så videre til mig, og så er det mig, der tager den derfra. Og det vil sige, selvom borgeren er blevet arbejdsgiver her lige pludselig, så koster det ikke noget? Det koster stadigvæk ikke noget, nej. Men igen, det koster nogle telefonsamtaler eller et par møder, for at finde ud af, hvis der er et problem eller en problematik, der skal afklares, så tager vi et hyggeligt møde og finder ud af, hvad vi gør. Og så er det så efterfølgende mig, der er meddeleren. Det vil sige, altså hen ad vejen, så bliver det jo et godt bekendtskab, der kommer og hjælper den handicappede. Jamen, det håber jeg da. Og det håber jeg for mit vedkommende og borgerens vedkommende. Jeg håber også blandt de hjælpere, der bliver ansat. Og det er jo svært ikke at få et nært forhold til hinanden, når man sidder ude i borgerens hjem i 12 timer ad gangen, eller 24 timer ad gangen. Så kommer man jo automatisk til at få nogle ting at vide om familien og privatlivet. Men der er det jo stadigvæk uhyre vigtigt, at man som handicaphjælper er den der flue på væggen, og man ved, hvor grænsen går. Man skal ikke som handicaphjælper gå ind og så forsøge at være en ven af familien med det samme, fordi det bliver man ikke. Man bliver en bekendt, man kommer til at kende ting, man kommer til at kende til forskellige dele af den her familie her. Altså, vi er helt enige om, at vi skal lige have, at der ikke er nogen misforståelser. Det er ikke hjemmehjælp på den måde med rengøringerne og sådan ting. Det er handicaphjælp til at klare hverdagen. Og det vil sige, at man er der nogle gange rigtig mange timer. Ja. Hvor mange? Jamen, du kan jo være der et døgn ad gangen, hvis der er behov for det. Men det er jo oftest 12 eller 16 timers vagter, det drejer sig om, og der er jo også ordninger, hvor det er vågne nattevagter, hvor de møder ind klokken 7 eller 8 om aftenen og går klokken 7 eller 8 om morgenen. Hvad nu, hvis man er på en lille ferie? Der er også nogen, der tager ud på en lille rejse. Så er man lidt på den, er man ikke? Nej, det er man ikke helt, for jeg er sikker på, at der er mange handicaphjælpere, der gerne vil med på den her rejse her. Og det er jo også vores ansvar som privat servicefirma, det er at planlægge vagtplanen ud i fremtiden. Også hvis borgeren ønsker at komme, jamen det kan også være til Tyrkiet eller til Kroatien, jamen så er jeg sikker på, at der er mange hjælpere, der gerne vil med. Okay. Og der tager man jo selvfølgelig et hold af sted ad gangen, måske 2-3 hjælpere, som faktisk er på døgnarbejde hele tiden. Men det er slet ikke noget problem. Se, nu sidder der jo nok nogen og tænker, det her, det lyder forjættende. Hvordan får vi noget mere at vide? Fordi det her, det kunne jeg godt være interesseret i. Det lyder jo interessant med at ansætte sine egne hjælpere. Hvordan klarer vi den? Jamen, man kan tage kontakt til mig via hjemmesiden, som kommer til at stå i bunden af skærmen, eller ringe til mig på telefonnummeret, som kommer til slut. Og så kommer vi så ud, eller jeg kommer ud, og så tager vi simpelthen tingene derfra. Vi holder et møde og lægger en slagplan, og det skal også lige siges, at det er også for andre, der ikke har et behov for et privat servicefirma, men bare har lyst til lidt råd og vejledning, så skal jeg nok hjælpe der også, så godt jeg kan. Mikkel, vi fik svar på vores spørgsmål om, at der er en tredje mulighed, at man selv kan ansætte sine hjælpere. Men vi ses jo igen, som vi plejer, på næste søndag, og det bliver jo klokken 7:30. Tak for nu.